om William Shakespeare, og jeg vil læse lidt op af hans blå bog, som vi har lavet. Han hedder William Shakespeare. Han er født i 1564, den 23.4., og han døde 1616, den 23.4., altså på hans fødselsdag. Og han nåede kun at blive 52 år. Og hans far hedder John Shakespeare, hans mor hedder Mary Shakespeare. Han er gift 1582 som 18-årig, og han blev gift med Anne Hathaway, og hun var kun 26, da de blev gift. Og han arbejdede som skuespilforfatter, og det var i engelsk litteratur. Og de kendte værker, han for eksempel har lavet, er Romeo og Julie, Hamlet, Købmanden fra Verdi